Så jeg har valgt bogen Blodsøstre, og jeg vil starte med at læse et resumé op. Bogen Blodsøstre, skrevet af Christina Slots, handler om to piger, Emily og Carla, der bliver nærveninder. Carla er ny i klassen, vild, modig og fascinerende, og Emily bliver hurtigt draget ind i hendes intense verden. Sammen kalder de sig blodsøstre og lover hinanden evig loyalitet. De leger og udfordrer hinanden, men deres lege bliver mere og mere grænseoverskridende. Det, der begynder som sjov og venskab, udvikler sig til et spil om magt og kontrol, hvor Emily langsomt mister sig selv. Hun bliver fanget i Carlas mørke og manipulerende energi. Til sidst må Emily træffe et svært valg. Skal hun forblive i det ødelæggende forhold eller bryde fri? Hun vælger sig selv og sætter en grænse, selvom det betyder at miste sin blodsøstre. Fortolkning. Emily er bogens hovedperson og fortæller. Hun gennemgår den største udvikling i romanen. I starten søger hun et fællesskab og anerkendelse. Hun vil gerne være som Carla, fordi Carla repræsenterer alt det, Emily ikke tør. Men undervejs opdager Emily, at hun mister sig selv. Hun mærker, at hun ikke længere leger, men bliver leget med. Emily går fra at være en usikker pige, der følger efter andre, til at blive en person, der tør at sige fra. Da hun til sidst bryder med Carla, viser hun mod til at stå alene og vælge sig selv. Carla fremstår som en stærk, fri og spændende, men bag facaden gemmer der sig også en usikkerhed. Hendes behov for kontrol kan tolkes som et udtryk for frygt for at blive forladt. Hun bliver et billede på, hvordan magt kan ødelægge selv de tætteste relationer. Romanen kredser om temaer som venskab, magt, identitet, kontrol og frihed. Den viser, hvordan et venskab kan bevæge sig fra kærlighed til besættelse, og hvor svært det kan være at trække en grænse, når man er følelsesmæssigt afhængig. Budskabet i Blodsøstre handler om ægte venskab, bygger på respekt og ligeværd. Når den ene får magt over den anden, forsvinder trygheden. Christina Slots viser, at det kræver mod at finde ud af, hvem man selv er, og at turde sige nej, også selvom det betyder at miste nogen, man elsker. Fortolkning kan være, at historien symboliserer overgang fra barn til ung. Emily lærer, at hun ikke behøver at lade andre styre hendes liv. Hun bliver fri, men friheden koster. Blodet er løftet om søsterskab bliver et billede på både bånd og brud, kærlighed og smerte på samme tid. Afsenderen er Christina Slot, som er dansk forfatter. Hun har skrevet flere bøger for både børn, unge og voksne. Modtageren er unge læsere, især piger i alderen ca. 13-16 år. Bogen henvender sig til dem, der kender til stærke venskaber, jalousi og følelsen af at vil høre til. Samtidig kan voksne også læse den, fordi temaer er universelle og handler om relationer og grænser. Det er jeg fortæller, fordi det er Emily, der selv fortæller hendes egen oplevelse. Så har vi citat, der hedder: "Vi to er bedste veninder ikke. Vi vil gå igennem tykt og tyndt." Det viser, at Emilys behov for tryghed og samhørighed. Hun ønsker et venskab, der aldrig brydes, og tror, at Carla vil være der for hende uanset hvad. Så er der et mere citat, der hedder: "Vi er de første to blodsøstre i verdenshistorie. Sammen er vi uovervindelige, sammen er vi stærke." Her viser citatet pigernes stærke bånd og deres følelse af magt. De ser sig selv som særlige og uadskillelige, men netop den styrke bliver farlig, fordi deres forhold begynder at bygge på kontrol i stedet for kærlighed. Min læseoplevelse. Jeg er hurtigt blevet fanget i bogen Blodsøstre, fordi historien både var spændende og ubehagelig. Jeg kunne mærke, hvordan venskabet mellem Emily og Carla blev mere og mørkt. Jeg fik ondt af Emily, men beundrede hende for at turde at sige fra til sidst. Bogen fik mig til at tænke over, hvor svært det kan være at finde sig selv og sætte grænser. Den var både rørende, intens og meget realistisk.